Nå, de er jo hurtigt rent i forvejen her, ja. Jeg kan slet ikke følge med her. Vi kom til Puerto Rico Center, ja. Det gamle center. Ja. Og der er akut behov for mad. Så kom der pizza til dig. Det gjorde der. Og den er formet som et hjerte. Og en hamburger til Jesper med fries. Og hernede, er det som du ville have? Hvad siger du til det? Jo. Det smager så dejligt. Er det bare det, du har håbet på? Ja. Er det godt at være på ferie, Dine? Ja. Ja? Dine har fået mikrofon på. De havde engang en fin klokke herinde. Den har de stadigvæk, tror jeg. Om på den anden side. Den kan Sarina lige demonstrere her i et vintage-klip her. Velkommen til Puerto Rico. Skal den her vej? Jeg kører klar over. Ja, det er lidt stort til det her. Nu skal vi toilettet. Men lidt sjovt er det. Det her, det er jo... Det, hvad er det, en 5 år gammel, det her jo? Det er ikke gammel. Nej. Det er den lige ude i nat, ja. Åh, oh, det ser nice ud, det der. Der er lidt til den søde tand. Vum, vum. Jamen, som sagt, vi er kommet til Puerto Rico, og ja, jeg havde lige... Det store barn her. Ja, jeg havde lige lidt problemer. Det havde jeg. Endnu en gang. Og jeg håber, lyden er i orden. Det finder jeg ud af, når vi sidder og redigerer det her. Halløj. Så, men ja, vi er kommet til Puerto Rico, og vi skal ud og have lidt god aftensmad herude. Det skal vi. Så Ina har jo givet udtryk for, at hun gerne vil have stroganoff i dag, jo. Så stroganoff, det skal du have. Det skal jeg. Der er ikke så meget der. Nej. Det er sådan, det skal være. Ja. Og vi har Jesper og Dean og jeg har været ude og køre go-kart i dag. Så det gik rigtig godt, så Jesper og jeg, vi fik jo klø, og det gjorde vi, ikke? Så, men der er et lille klip ude fra go-kartbanen, så værsgo at kigge. Fuck, den var sløv, den der. Hvad siger I til vores go-kart-tur? Ja? Dina Chan, det er han. Ej, hvad godt, I har lov til at sige. Han har aldrig nogensinde søget en go-kart før. Det har han ikke. Så det var, jeg er meget imponeret. Det er altså. Ja, ja. Det skal der også være plads til.
Men vi er kommet i det nye, vi har der nede parkeringskælder nede under her, ikke? Og så er der det her nye center her ude i Puerto Rico. Det er rigtig fint. Kæmpe stort center med masser af butikker og alt muligt og sådan noget der. Det er et rigtig, rigtig fint center. Der er masser at kigge på herude, og der er masser af mulighed for at bruge Denettos herude. Hvis man har lidt overskud, så kan man bruge nogle penge herude. Ja. Men vi skal ned i det gamle center, som ligger hernede. Der skal vi ned. Og, fordi der ligger Bandidos nede. Nå, de er jo hurtigt rent i forvejen her. Ja. Jeg kan slet ikke følge med her. Det gamle center i Puerto Rico. Vi skal bare lige finde et sted, hvor vi kan komme ind. Carsporting. Ja. Hvor er hyggeligt at lege. Det ligger lige herinde. Du kan godt se, det er det gamle center, ikke? Nå, vi kom til Puerto Rico Center. Ja. Det gamle. Det gamle center, ja. Og der er akut behov for mad. Ja. På flere fronter. Så det er jo det, der skal til, jo. Ja. Vi skal finde Bandidos. Og håber, at vi kan få et bord. Ja, der er mange mennesker herude, det må jeg nok sige. Og men Puerto Rico, det her, det er jo faktisk det eneste sådan store center, der er jo, ikke? Jo. Så folk, de... Ja, så er der et center helt oppe på kampen. Ja. Er der ja. Ikke? Jo. Ja, synes jeg har hørt noget om. Men Bandidos ligger lige hernede. Ja, det gør det, ja. Og der skal Serena have Stolukkan og... Ja. Åh, jeg ved ikke, hvad jeg skal have. Vi er lige her. Mm. Bandidos... Så mine damer og herrer. Velkommen til Bandidos. Ja, og Puerto Rico. Ja. Og som i strimler med i champignonsauce. Vi skal snart bestille noget mad. Du har da bestilt mad. Og vi andre skal også bestille lidt mad. Ja. Ja. Så vi kan få noget spis. Ja. Det skal vi. Hævs. Og så er der jo Bandidos. Men du kan jo godt få på det. Ja, det er noget navn, ikke? Det må jeg da nok sige. Men det smager rigtig. Og de har menukort på dansk og det hele. Du kan bruge. Ja. Bandidos. Ved mig. Jeg laver god mad. Det gør de altså. Kan godt anbefales. Det er rigtig godt her. Ja, det er rigtig godt. Ja. Og de er flinke her. Det er de. Og lige at se en fin restaurant her. Ikke? Vi gør den lige lidt højere. De er rigtig flinke herude. Så kom der pizza til dig. Det gjorde der. Og den er formet som et hjerte. Og få lidt fritter til os. Vi kan lige prøve at få den her lidt af for satan. En pepperoni pizza, det hele. Det er altså smukt, der. Glæder du dig? Det kan jeg godt bestå. Må mamma tage et billede af Lille? Fik nuggets. Den ser god ud i hvert fald. Så er der vores YouTube-stjerne i gang med sin pizza her. Hvad siger du til det, Dine? Er den god? Hvad siger man så? Super. Ja, det er godt. Og vi har fået bestilt mad. Så det glæder mig til, at du kommer. Ja, den ser faktisk rigtig god ud. Jeg synes, der er meget ost på. Og fået lidt fritter med os. Det er jo dejligt, ja. Vi er sultne. Ja. I can tell. Ja, vi er sultne. Ja, I er sultne, ja. Det er I. Må jeg godt starte? Ja, giv den gas. Endelig, giv den gas. Og jeg har fået Gordon Bleu her. Nå. Er det, som du håber? Det er så dejligt. Ja, stå dukken af. Yeah, stå dukken af. Og en hamburger til Jesper med fries. Og hernede, er det som du ville have? Det ved jeg ikke, jeg har ikke pakket. Og jeg har fået en Gordon Bleu med Roquefort sauce og en pakke kartoffel. Så kan det ikke gå helt galt. Skal vi lige have pillet smør noget her? Husk at få morfar. Op på den lakken. Ja. Du kan lige filme, mor. Skal du filme, mor? Hvad siger vi til det? Er det varmt? Skal jeg prøve at smage på det her? Det vil jeg prøve at smage på. Det ser godt ud. Jeg kan godt lide Gordon Bleu. Det skal der er i hvert fald ost i. Mm. Det er godt. Skal jeg bare se jer derude, fordi du er anbefaling? Var det ikke en køkken, du havde tænkt? Jeg kan godt anbefale det. Det smager dejligt. Hvad siger svigersønnen? Ja. På højt niveau. Ja. Og ved du hvad? 10 euro, du. For sådan en gang omgang der. Ja.
Det er faktisk billigt. Min koster også 10 euro. Jamen det er rigtigt, din pizza koster også 10 euro. Vi retter lige, den kostede 6, det siger din mor. 6 euro koster den, fordi den er børnepizza. Der er ikke meget børnepizza over det der. Det er en helt voksen pizza jo. 6 euro, det er altså billigt, da. Ja, Lili kostede også 6 euro. Ja. Der ryger lige nogle priser ind i, og sådan nogle ting og sager. Sådan og alt det med stjerner og sådan noget, det, det venter vi lige med. Det lægger jeg ind i, når, vi sådan, når jeg sidder og laver videoen, så lægger jeg stjernerne ind i. Men jeg vil gå i gang med det her også. Og så vil vi sætte os ned og hygge os her. Så kommer vi tilbage senere. Er det en 5 stjerner, den der? Super da. Hvad siger du til det? Det smager så dejligt. Er det bare alt det, du har håbet på? Ja. Mm. Jamen, så er vi jo glade alle sammen. Mm. Det er vi. De laver en god stroganoff herude. Det gør de, ja. Og jeg er i fuld gang med min Gordon Bleu her. Og min bagekartoffel. Det smager også dejligt. Det er godt. Ja, ja. Og Michelle er næsten også færdig. Ja. Så det må have smagt det må betyde, at det smager godt, ja. Og burgeren, den er væk. Det tog ikke mange øjeblikke. Nej. Men der er flere pomfritter. Spis, Jesper. Det er din. Spis op. Det var aftensmad. Det var det. Det var rigtig godt. Det var super aftensmad. Der er ikke tid nu. Din, han spiller. Din spiller, ja. For, ikke for en gang skyld, fordi han har ikke haft den telefon. Nej, det har han ikke. Hånden, så... Men det var god mad. Det var rigtig god mad. Igen en gang vellykket mad her hos Banditas i Puerto Rico. De laver god mad, det gør de altså. Og de er super flinke her. Ja, det er et godt sted. Det er et rigtig godt sted. Så Ina skal lige her og se den. Du kan altså noget med den mund der, det kan du. Og smager godt, ikke? Skal du smage? Aftensmad på Banditas. Ja. Et besøg værdigt. Ja, et besøg værdigt. Og vi glemmer jo helt at give stjerner og sådan noget. Ja, jo, ikke? Men det gør vi jo. Du lægger lige stjerner ind. Ja. Et eller andet sted. Ja, men det gør jeg. Jeg lægger stjerner ind. Det gør jeg. Det bliver jeg nødt til. Ja. Vi har fuldstændig kommet fra det, det med stjernerne. Ja. Ja, ikke? Men igen, det er jo en anderledes ferie, end det vi plejer. Det bliver nogle lidt anderledes videoer. Ja. Ikke? Nu har vi jo børn med os og sådan noget. Ikke? Så det bliver sådan lidt anderledes. Men det går nok jo alt sammen, Jørgen. Det gør det. Men aftenen er ikke slut endnu, nej. Og vi ved faktisk allerede godt, hvad de skal have stjerner herinde. Det ved vi godt. Ja. Men det kommer til at ligge derinde. Og jeg skal nok også se, om jeg kan lægge nogle priser ind og sådan noget der. Så det skal nok gå alt sammen. Men vi skal lige have børnene ned. De skal prøve nogle af de der 1-euros køretøjer hernede. Dem skal de prøve. Så der vil vi lige dampe ned. Ja, ja der er rigtig vi skal mange, lige have det med. Memphisto, legendarisk restaurant. Det er den der vej der, tror jeg. Det er det. Virkelig et godt madsted. Men der kan man ikke få strukken for. Så sådan er det jo. Lille ude at køre bil. Ej, det er smart det her. Nej, nu skal du lige... Bad, ja! Yeah. Shoot! Du skal skyde... Så skal der skydes. Så er vi lige sådan herovre ved sådan en spillefætter og sådan noget der, hvor ungerne får lov. Og så tænkte jeg, skal jeg lige prøve rouletten der, ikke? Det var da også fint. Så gik jeg lige hen og prøvede sådan noget. Så kunne jeg ikke lige finde ud af den der roulette, der er derinde bagved. Så stod sådan en lille dame herinde bagved. Så bliver jeg bare svinet til på spansk. Det gør jeg. Så ved du hvad? Lad være med at gå herind og lægge nogle penge i det her, ikke? Fordi der bliver man bare til grin. Det gør man. Skodsted her. Ja. Centret i Puerto Rico. Hyggeligt. Det er det. Er det godt at være på ferie, Dine? Ja. Dine har fået mikrofon på. Nu har mamma den ikke på mere. Nej, mamma den ikke på. Nu har du den på. Jeg har stjålet den fra hende. Ja. Så nu er du min filmebody. Dine er filmebodyen. Hvis den får en lømse. Ja. Vi er snart nede ved stranden. Nede i Puerto Rico. Ja. Det er vi. Det er ved at være mørkt nu. Det er ved at være mørkt. Har hyggeligt herude. Der er hyggeligt herude. Ja, det er der. Så er vi nede i bunden. Nede i Puerto Rico. Nede ved vandet. Hej.
Og jeg skal huske at lære at tage mine badebukser med, sådan så jeg kan rende i vandet. Jeg har ikke været i vandet endnu. Altså, i havet. Det har ikke været noget. Det er også tissekoldt. Ja, men det er noget specielt for mig. Det betyder noget specielt. At komme i havvand. No. Specielt herude, ikke? Der betyder det noget. Aftenstemning i Puerto Rico. Har Serenas golfbane herinde. Og min. Minigolfbane. Og Michels. Jeg har også spillet minigolf derinde. Det har været rigtig hyggeligt. Vi har haft mange fine stunder herinde. Det har vi. Var det ikke Neptun, den hedder, eller sådan noget, golfbane her? Jo, det tror jeg. De havde engang en fin klokke herinde. Den har de stadigvæk, tror jeg. Om på den anden side. Den kan Serena lige demonstrere her i et vintage-klip her. Så går vi videre til den næste. Ding, ding. Vi er stille og roligt på vej tilbage til bilen. Ja. Det er ved at være fyraften for i dag. Men der er ikke vand dernede. Ja, der er fyraften, ja. Ja. Det har været en hyggelig tur ude i Puerto Rico. Det har det, ja. Det ligner sig selv. Det gør det. Det er meget hyggeligt herude, ja. Det er der. Og vi fik god mad i dag også. Det gjorde vi. Men har lidt mere fugtigt herude, end der er... Ja, det kan man godt mærke, ja. Ja. Man men det er også lidt, varmt herude. Lidt, ja, men man kan godt blive sådan lidt kold, synes jeg. Jeg skal jo lige have sådan et Gran Canaria-tip her, ikke? Hvis vi er sådan helt sikre på det rigtig gode vejr og sådan nogle ting, ikke? Så er det herude om vinteren, at det meste er, ikke? Fordi det ligger rigtig, rigtig godt herude. Så nu kan jeg se her, det er klokken er 9 nu, ikke? Og der står faktisk over på den derovre, der er 23 grader. Men det tror jeg ikke passer. Det føles som om, det er en 5-26 grader. Jamen, tror du ikke, det er fordi, der er så fugtigt herude? Jamen, det kan godt være, det er derfor. Det kan sagtens være. Så er vi tilbage i centret i Puerto Rico. Ja. Ja? Ja, vi har ikke fået set så meget jo, som sådan jo. Altså, jo, det har vi, men vi har ikke fået filmet så meget. Fordi vi har jo børnene med jo, ikke? Så, jeg synes da, at vi får filmet. Ja, vi gør det bedste, vi kan. Det kan vi. Og når det er så sagt, så er det vores tur til at slutte af her. Mm-hmm. Det er det. Så kommer vi tilbage i den næste video. Det gør ganske vi. Snart. Det gør vi. Og så jeg håber, jeg synes, det var i orden alt det her. Og tak fordi I kiggede med. Ja. Ja, ikke? Og så ses vi. Ja. Pas godt på jer selv derude. Bye bye.